Ja, så byder jeg velkommen til en gang unboxing her fra JerWeb.dk. Det er ved at være længe siden, jeg har pakket noget ud. Men jo, jeg har da købt lidt i mellemtiden, men jeg synes ikke, det var lige noget spændende. I ved, jeg har udpakket noget Kobe på et tidspunkt. Der har jeg lige fået en trabant, men ja, den står op på hylden. Men det her, det er ikke noget med klodser at gøre, det er noget teknik. Og ja, jeg besluttede mig til, at jeg var til at lege med lidt Linux, så det vil jeg ikke gøre på min store Windows-PC, fordi jeg har nogle ting, der er afhængige af Windows, desværre. Så jeg har måttet ud og investere i en lille computer. Og jeg fandt faktisk noget interessant. Det var noget, jeg ikke havde set før, og der var kun to til salg af det mærke inde på Den Blå Avis. Så jeg synes faktisk, det var lidt interessant, og jeg gav også kun 900 kroner for det. Og jeg vidste ikke, at den producent lavede sådan noget, men jeg blev lidt overrasket, men vi må lige prøve at se, hvad der er i pakken. Og som I bemærker, jeg bruger mit lille hvidvinkelkamera i dag. Det eneste, jeg har til at optage med, det er mit lille Olympus TOF TG tracker. Og så har jeg min Google Pixel 7a til at optage med. Jeg har ikke noget videokamera eller fotografiapparat. Det er jeg gået væk fra, fordi næsten alle de bruger sådan noget telefonværk. Og ja, nu har jeg den lille Olympus, og jeg håber, det ikke gør noget af, at det er i hvidvinkel. Fordi jeg synes, det er lidt sjovt. Men vi prøver lige at pakke den her pakke ud. Jeg har lige hentet den, så, og det er lige regnet udenfor, så det er noget værd vådt noget. Sådan. Sådan her. Og jeg må lige sætte af med hende, hvis jeg åbner. Ja, det var vist her. Sådan her. Så må jeg lige se, hvad der kommer ud af den. Ja, jeg skal nok passe på, at jeg ikke støder til stativet her, men med det her kamera, der kan man da se det hele. Lad os se her, hvad der er i. Nu prøver jeg lige. Der er der i hvert fald sådan en. Det må være en. En oplader, der er med. Det ser da fint ud. Og den er prøvet at pakke professionelt ind. Nå, der skal jeg have fat i. Ja. Der skal jeg lige have fat i den her. Så nu fik jeg i hvert fald lidt andet ud. Jeg skal lige have fjernet den her store papkasse her. Ellers kan jeg sgu ikke se, hvad det var, der var i kassen. Jo. Det var professionelt pakket, ikke? Men det var endda en fra en blå avis, jeg købte af. Ja, der. Sådan der. Nej, det er sgu ikke stående sådan der. Så må vi lige se, hvad det her har. Det var den der. Der får jeg en oplader også. Altså, prøv lige. Se mig, jeg har sat med den pinde, den pakker ind, den her. Den skal hæves ud her. Det er sådan lag på lag på lag. Sådan her. Så flytter vi lige alt det her indhold, det flytter vi lige derovre. Så i hvert fald se, der er et eller andet der. Og I kan se op på, der ligger en oplader. Og der står HP her på. Det kan I nok lige se her. Og så er der noget med, at man kan slå den der ud. Bum. Og så tager man den der ned. Og hvad sker der så? Og så tager man den ned. Uha. Det var en. Ja, det er lidt specielt. Den har jeg ikke set før. Den hedder HP Pro X2. 612G2, det er en Windows tablet computer for HP til erhvervsbrug. Den her er desværre med svensk tastatur, men det går nok. Og til nogle af modellerne, der kan man få en pind med til, men det var der ikke lige til den her. Og batteriet skulle kunne holde i 3-4 timer. Og det er en Intel generation 7 processor, der er i, og det er en i5'er på 1,6 GHz, der kan booste op til 3
Jeg tror, det er 3,2. Der er 8 GB ROM i og en 256 GB SSD-disk. NVMe SSD. Og bagsiden, den kan man bare pille af, så man kan sætte en større SSD'er i. Og den understøtter op til 512 GB, tror jeg, det er. Den understøtter vist ikke en terabyte. Men det er faktisk lidt interessant, og man kan vist tage den her af også. Jeg kan lige prøve at kigge. Ja, den kan tages af. Vi prøver lige at lægge det her. Og man ser den her. Og her med kamera. Og der er vist noget med, at man kan... Og der er fingerprint her. Og der er vist noget med, at man med en spidsgenstand lige kan løse den bagsiden, og så kan tage den op. Og det er en Core i5. Original Windows. Den er lidt speciel, som man kan se. Og så kan man tage den her ud. Så er der en stand på. Og tastaturet. Det ser sådan rimelig fint. Den er lidt brugt, men tastaturet ser rimelig fint ud her. Nå, vi må have lige sætte den fast igen. Hvis jeg kan finde ud af det. Sådan der. Ja, det er faktisk en fin lille en, men jeg skal køre Windows på den der. Det bliver slettet. Jeg har en USB-stik, så jeg kører Fedora Linux på den. Og det kan godt være, at jeg på et eller andet tidspunkt laver en lille video om det, fordi jeg har kørt Linux i gamle dage. Det var derfor, jeg skulle have en ekstra maskine, fordi min store maskine, der kører nogle spil og nogle ting, som, hvor jeg skal bruge en Windows. Men jeg har tænkt mig at lege lidt med Linux igen. Det er kommet meget langt. Og der er så mange Linux-distributioner derude, så det kan godt være, at jeg kommer med en lille video omkring, hvor jeg fortæller om det. Men det må jeg lige se. Nu skal jeg lige i gang med det. Det er længe siden. Men det var så lige den unboxing for i dag. Som sagt, den der står der, det er en HP Pro X2 612 G2. Med en 7. generations Intel Core i5 processor på 1,6 GHz. 8 GB RAM og 256 GB NVMe SSD. Og før vi lige slutter, jeg skal lige se, om der er nogle porte på siden. Det klapper lige sammen her. Ja, der er til noget SIM-kort her, eller hukommelseskort. Der er noget her. Der er der almindelig USB. Og der er noget tænd her. Og der er også noget slot heromme, som man kan se, der er noget her. Og tænd og slukker volumen snart. Og så er der højtaler her og her. Men der er ingen USB'er. Den virker lidt fedt. Jeg kan godt være, at jeg lige skal den tørre af. Men det finder jeg ud af. Det var så det. Jeg takker, fordi I kiggede med. Det kan være, der kommer flere unboxninger, det ved vi ikke. Vi lader os overraske. Men ellers kig på min kanal, der ligger mange andre ting. Jeg har jo lidt flysimulation og lidt bussimulation og lidt andre ting. Den næste video, der kommer, det er, at vi har noget kulturnat nede i byen, og der kommer jeg nok lige ud med det lille kamera her og laver lidt klip derfra. Det kommer op på min YouTube-kanal. Så kan I se, når vi har lidt events nede i vores ellers døde by. Men nå, jeg takker i hvert fald, fordi I kiggede med her i dag. Og håber, I fik lidt ud af den her unboxing. Og jeg kan godt være, at I vender tilbage med en test eller noget andet på et tidspunkt. Men det ser vi. Okay, tak for nu. Ha' det godt. Og god dag.